Hej, det er Kirsten Lyngård, så er jeg simpelthen lige tilbage med en video. Den her gang med et lidt nyt emne. Vidste du, at der hver eneste år faktisk bliver født omkring, jeg tror det er sådan noget 60.000 børn i Danmark? Det er altså nye børn med masser af nye idéer og nye muligheder. Vi var selv børn engang, vi var springfyldt med idéer og drømme med vores liv, også op omkring vores teenageår. Jeg havde en masse idéer og drømme til, hvordan vi gerne ville have, vores liv skulle være. Men hvor blev de drømme egentlig af? Er dine drømme blevet kvast under meninger fra andre? Om hvordan du burde og skulle leve dit liv? Eller meninger om, hvordan din drøm bare ikke var realistisk? For den har jeg nemlig hørt før. Men lad os lige tage et realitetstjek. Fordi, lad os tage sådan en som Sam Walton, da han for eksempel fik idéen til at bygge Walmart. Var den idé realistisk? Nej. Lad os for eksempel tage sådan en som Elon Musk, da han fik idéen til at bygge Tesla. Var det en realistisk idé? Nej, men her står vi alligevel med den her meget, meget smukke, eldrede bil. Hvad med sådan en som Steve Jobs, da han fik idéen til at bygge en meget, meget smuk computer, Apple, fik idéen til at bygge Apple. Var det en realistisk idé? Heller ikke. Realisme og drømme, de to ting hænger simpelthen ikke sammen. Det er som at ville sætte to forkerte magneter sammen. De vil hele tiden lave den der gnidningsfrekvens. Det kan umuligt lade sig gøre. Det hænger ikke sammen. Så drøm og realisme, det er to vidt forskellige ting. Vil det være realistisk at bygge en rumraket, som kunne rejse op i atmosfæren og sende mænd op til månen for at kunne lave arbejde der? Fuldstændig vanvittig idé, men her står vi alligevel med folk, der rejser til månen eller til Mars eller hvor end det er. Fordi det kan lade sig gøre. Alt i dag kan lade sig gøre. Det kræver, det er hårdt arbejde, det er disciplin, men det kan lade sig gøre. Så kom ikke her og fortæl mig, at den drøm, du sidder med lige nu, den ikke kan lade sig gøre. Alt kan lade sig gøre, din drøm kan lade sig gøre. Det kræver, at du tror nok på det selv. Der er så mange, der har meninger omkring, hvordan vi burde skulle leve vores liv. Og det peger os i mange forskellige retninger, jeg selv været. Og det er sådan noget af det, der virkelig kan dræbe drømme, det er meninger for andre. Og hvad er det, der hver eneste dag sker, når vi åbner os øjnene op om morgenen? Vi tager vores telefon, går ind på sociale medier. Vi ser nyhederne. Vi bliver bombarderet med informationer hele tiden, konstant. Folk, vi taler med på vores arbejde. Folk, vi møder på vores vej, veninder og venner. Vi bliver bombarderet med meninger konstant. Hvis vi skulle følge hver eneste råd, vi fik fra mennesker, vi talte med, så ville vi jo rende totalt forvirret rundt i den her verden, som en menneske lukket inde i en mørk boks. Kunne så ikke se vejen og ville hele tiden støde på mure, fordi vi kan slet ikke finde ud af, hvilken vej vi skal gå. WHO mener, at stress og depression bliver de to væsentligste kilder til sygdom inden 2020. Fordi vi render alle sammen rundt forvirret. Vi vil lade os påvirke simpelthen fornemt af meninger fra andre. Men hvad nu, hvis du rent faktisk valgte at lytte til din drøm? Valgte at gå efter din drøm? Hvad nu, hvis du rent faktisk gjorde det, du havde lyst til, og ikke hvad alle mulige andre havde lyst til, at du skulle gøre og bruge dit liv på? Meninger og meninger, de vil altid være der. Men mulighederne, de er her nu. Mulighederne er her. Du kan gribe dem, hvis du har lyst, hvis du har mod til at gøre det, hvis du tør at lukke ned for andres meninger og lytte til det, der er rigtigt for dig. Det er dit liv, du lever. Det er ikke andres liv, du lever. Vis dig selv den kærlighed. Giv dig selv den anerkendelse af, at du fortjener det liv, du drømmer om. Det gør vi alle sammen. Hvis Elon Musk, Richard Branson, hvis Warren Buffett, Charlie Munger, hvis mennesker som de her kan bygge et imperium op, som de måske virkelig siger har gjort,
så kan alt lade sig gøre. Hvis man kan rejse til månen, så kan alt lade sig gøre. Det handler bare om, du tror nok på det selv. Så en meget klog mand sagde engang, gør ikke det, der er nemt, men gør det, der er rigtigt. Gå ikke ned af den vej, som er lavet i forvejen. Lav din egen stil.